Goddag, mit navn er Jakob Kammer. Dagens emne er terrorisme. Hvad er terrorisme? Frygt og voldsaktioner. Det udgiver frygt, som så er en aktiv handling af terrorisme. Terrorisme er for at skabe frygt til folk, så de bliver bange for terrorisme, og det ikke er særlig godt. Og det på den måde, hvordan man udgyder frygten, det er ved at lave nogle voldsaktioner. Ved at bombe for eksempel. Hvad udgyder terrorisme? Terrorgrupper, terrorister, magthavere og normale personer. Terrorgrupperne kan være ligesom Al-Qaida, som stammer ned fra Saudi-Arabien. Eller terrorister kunne være ligesom Anders Breivik. Han er jo dybest set en terrorist, når han dræbte så mange personer. Det skabte en hel del frygt. Al-Qaida har også skabt en hel del frygt. For eksempel 9/11. Der styrer de 2 fly ind i sådan 2 problemer. Hvorfor udgår folk terrorisme? De er tiltrukket af ideologier. Det kan være for krigsspil, film, alt der har noget med krig at gøre. Det er det vigtigste for dem i hvert fald. Og nu stiller vi op til Peter Nielsen. Goddag. Må jeg lige spørge dig om noget? Ja. Vi har nogle spørgsmål til vores research. Ja. Hvad synes du om terrorisme? Jamen, det er jo noget forfærdeligt noget. Ja. Betyder det noget for dig i din hverdag? Jamen, det er godt, da hvis jeg nu er i... ikke lige her, der betyder det ikke så meget for mig, men hvis jeg nu er i USA eller sådan, så kunne godt være, at man blev lidt bange for det. Er du bange for terrorisme? Ja, hvis jeg er i USA, så... Sådan, hvis der lige er sket noget, så kan det godt være, at man er sådan lidt nervøs for det. Hey. Må vi lige stille dig nogle spørgsmål? Ja, Godt. Hvad synes du om terrorisme? det er noget forfærdeligt noget. Betyder det noget for dig i din hverdag? Det betyder noget, hvis jeg kender nogen, som måske har været i landet. For eksempel Ukraine. Jeg har kendt nogen, som har været i Ukraine, der var terror der, og med de der fly, som man skulle ned og sådan noget. Det betyder lidt for mig, at jeg kunne vide, hvad der skulle ske, og hvis det skete noget, hvem det så var sket det. Er du bange for terrorisme? Ja, hvis det kommer til Danmark, er jeg. Okay, tusind tak. Kan du se? Må vi spørge dig om noget? Ja, velkommen. Hvad synes du om terrorisme? Det er noget forfærdeligt noget. De er jo feje. Og det er ligesom hunden, de skulle skydes hele bundet. Betyder det noget for dig i din hverdag? Ja, det er godt, fordi nu har vi lige været i Kenya, og der har vi lige set noget forfærdeligt noget, efter vi kom hjem også. Så det fylder meget. Er du bange for terrorisme? Nej, ikke generelt. Okay. Tusind tak. Jeg vil godt stille dig nogle spørgsmål. Det må jeg gerne, ja. Hvad synes du om terrorisme? Det er sgu et godt spørgsmål. Jeg tror ikke helt, jeg forstår, at man kan brænde så meget for en sag, som man faktisk synes, det er godt, at jeg skulle civile mennesker ihjel. Betyder det noget for dig i din hverdag? Nej, det gør det faktisk ikke. Det er ikke noget, jeg føler ikke, at jeg bliver troet i min hverdag på det. Nej. Er du bange for det? Nej, ikke rigtigt. Selvfølgelig er en risiko, men jeg tror sgu egentlig reelt set, risikoen for, at det er et biluheld er større, end for, at der altså sker noget med en turist i forhold til mig. Så nej, det er ikke noget, jeg går og tænker over. Okay. Mange tak. Tilbage til dig, Jacob. Tak for det, og tak for i aften.